Er vi klar? Er vi klar? Ja, ja, og vi har lige et view ud over alle dem, vi skal have med. Der er Stine jo. Stine, kom her hen, Stine. Stine er her. Lige til tiden. Hvor er vi lige nu, og hvad laver vi? Vi er i Aalborg Lufthavn. Og vi... Hej Dorte. Hej. Er det er du sådan super... glæder du dig over det her? Ja. Er du nervøs? Mere. Hvorfor? Fordi jeg aldrig har været at flyve før. Det er ikke så godt. Hvor har vi det fedt? Kommer rundt i den der. Ja. Okay, da vi kom til hotellet i går, da vi sidst filmede lufthavn. Sorry! Så kom vi til hotellet, vi var her klokken 1. Og så blev vi delt rundt på værelsen. Var vi her klokken 1? Jo. 20.00. Så blev vi delt rundt på værelsen. Vi bor 3 piger, 4 drenge, 5 drenge. Og 6. For det er på samme gang. Nu har vi lige været nede og spise morgenmad. I går var de alle sammen på McDonald's, men dårligt. Hvis vi lige startede der. Der var alt for meget alt for meget kø, så vi endte med at gå ind til sådan en lille købmand. Skorstræk. Jeg fik vegetar med vores falafel. Fuck, det var egentlig godt. Jeg blev bare hjemme igen. Ja. Men nu har jeg smagt, at vi vil noget at spise, og så har jeg klokken 10 her om 50 minutter. Så skal vi afsted. Fy fandme, til Sagrada Familia og Parkwell. Nå, hvorfor? Jamen, det er fordi, vi har det der, og så kan vi høre gaden, og så midt i nat, der var der bare sådan noget. Og ja, vi havde sådan en moe, der lige havde opdaget crack ind ved os. A.k.a. kanonslag. Vi vidste ikke, om det var et menneske, eller om det var en fugl. Godmorgen, drenge. Godmorgen. Friske? Ja. Godt. Hvad er dit umiddelbare indtryk af Barcelona? Mega fedt. Ja? Larmende. Der ligger KFC på den vej. KFC! Godt morgen, Nikolaj. Han er frisk her til morgen. AKA City Boys. Forestiller man sig, at man er færdig med at bygge det. Lige nu der er man ved at lave de her spir der op. Og så er der hele over på højre siden, der er noget konstruktion der, og så er man ved at lave det. Det er ikke lavet. Og her har jeg så bevis på, at møderne ikke behøver at være med på turen, fordi der er nogen, der sørger for at holde styr på. Der er en, der er ved at få lidt røde skulder. Så har pigerne lige sunblock med, og så er det gjort på. Ja, det var Emma. Det er noteret. Nej, Anna. Finder rundt i sådan noget metro. Ja, men kigger på kortet, hvor man sådan skal hen, og så f.eks. hvis man skal skifte, så er det vigtigt. Kan vi lige se kortet? For eksempel, vi starter, ved du godt hvad, hernede Sagrada Familia, og så skulle vi hen til Diagonal. Så skulle vi finde den blå L5 for at komme hen til Diagonal. Hvor vi står nu, og så skal vi finde diagonaler, og det var egentlig ikke så svært. Og nu skal vi bare herned til, vi kommer ned til Likua, og så er vi hjemme. Hvad har I så lavet? Hvad er vi ude at spise? Vi har været på stranden. Efter at lade os lære sovende på stranden. Det er faktisk noget sjoveste, men ja.
lederne været i dag? Fantastisk. Lederne, trætte. Sovende. What? Stop. Sovende med siger. Vi holder fokus på ham, der har. Kan du sige, hvordan var lederne i dag? De var mega gode. Sådan. Tak for jer. Godmorgen. Hvad dag er det? Det er søndag. Dag 2? Ja, det er 2, ja. Hvor er vi på vej hen? Vi skal til Camp Nou, Barcelona Stadion. Hvor er vi henne? Vi er i Metro. Vi har lige været på Camp Nou. Og så skal vi over til bjergene. Så videre. Det ved jeg ikke, men vi skal se et bord. Og så tager vi en kabelbane. Yes. Sådan. Og en anden plads. Ja. Og tredje plads. Hvor er vi på vej hen? Til Mount Jude. Hvor skal vi herop? Vi skal til... Ja, det ikke. På stranden. Stranden. Vi er på stranden i dag. Jeg blev sur på altanen faktisk. Ja. Og nej, efter. Ja. Vi er på stranden. Det var det en god strand i dag. Ja. Bølgerne var store. Ja. Stort billede. Stort billede. Mig er det der. Sten, de gør ondt. Og så fik vi spille noget volleyball. Ja. Ja. Nej. Det var fedt. Okay. Og kom du lige ned og ligge tre gange, eller hvad? Så, okay, Peter. Og hvad, så kom vi tilbage til hotellet, og så har vi været ude at spise. Ja. Ja. Og jeg er med på træning. Ja. Var det noget godt med? Ja. Ja. Er vi sikre? Arne, er vi sikre på, at maden var god? Det går godt til, at det er det benet. Ja. Okay. Og så kunne, ja, også kunne også have lidt mere stik. Var der andre, der fik spaghetti carbonara? Jeg fik. Jeg var altså god. Jeg siger også bare på din. Okay, godt. Næste gang vi skal bake, og så spørger jeg, så vi kan. Og nu er jeg så lige kommet op på jeres værelse. Og hvad var der herinde på værelset, da jeg kom op? Piger. Der var alt for mange piger. Så dem må vi få smidt ud nu. Hvad er klokken? Den er halv 12. Hvad skal I nu? Jeg skal ikke blive siddet på altanen. Vi skal sove derude. Ja. Så skal jeg lige høre, har I fået købt gaffetapen? Gaffetapen? Hvad? Til dig. Er I syge hovedet? Jeg kan ikke huske, at jeg har fået sådan en bil af nu. Men det er... 1, 2, 3. I dag er Emmas fødselsdag. Wow, wow, wow. Hun elsker sig jo med dejlig chokolade og kager til. Tillykke med fødselsdagen, Emma. Tillykke! Peter, hvor er vi henne nu? La Boqueria. Hvad er det for noget? Vi skal ind og måske ind og smage nogle forskellige spanske specialiteter. Ah, ja. Hvordan har du sovet i nat? Ost, kød, smoothies, you name it, they got it. Ja, men hvordan har du sovet, spurgte jeg? Hvordan jeg sov? Ja, sov. Hvad så, Line? Hej, hej. Hvordan har du sovet egentlig? Fint nok, tror jeg. Hvor natur har været videre? Den har været meget god. Vi har været inde og se med mange ting. Hvordan er menneskerne så med? I ser ham, der holder kameraet. Åh, han er sådan en engel. Det er helt vildt. Jo, tak. I lige måde. Yeah. Hvad synes du om det nye kælenavn?
men jeg kan ikke lide det. Hvorfor? Fordi det lyder åndssvagt. Hvad? Det lyder åndssvagt. Hvor er vi henne? Vi er på sådan et marked med mad. Kan du lide det? Der lugter utrolig meget fisk. Og fisk er godt. Fisk, det stinker. Det er godt. Nej. Jo. Men hvad skal du nå i dag? Vi skal ud og shoppe, vi skal finde Sephora, og vi skal have noget makeup. Nu går det godt. Okay. Det her, det er en god reklame for La Boccaria. Her kan man købe mandler, man kan købe is, og som man kan se, så er det faktisk frisk frugt is. Altså, is, der bare er blendet, eller frugt, der er blendet og sprosset. Så kan man købe lækker, prøv lige at tage det her. Det er godt. Man skal komme tidligt. Og så skal man, så er det virkelig crowded. Men hvis man er på den her tid, så er det faktisk okay at gå rundt her. Ja, det skal prøves. God aften. Nej, Mathilde, kom frem. Så, hvad dag er det i dag? Det er mandag den 27. Hvad dag er det? Det er mandag den 27. Mandag. Det er mandag. Vi kom fredag, det er 1, 2, 3, 4. Nej, det er 4. Hvad har vi lavet i dag? Vi har shoppet. Ja, og holdt Emma's fødselsdag. Og set flamingo show. Du skal være med i vores video, du er inde på det her værelse. Ja, du hører til det her værelse. Sådan. Endnu en. Hej. Sådan der, ja. Du ser vi har vel ikke rigtig lavet andre. Nej, og så bliver vi vant til i morgen, fordi vi skal vandre en lortetur. Mathilde? Hvad? Positiv, Mathilde. Det er positivt, når man skal vandre et bjerg. Kom. Hallo, jeg sad på første række til flamingoshowet. Hvor mange kan vi have her? Sådan der. Yes, okay, men hvad har I at shoppe i dag? Hvad har I mere at lave? Jamen det har vi lige fortalt. Jeg så på første række til flinke show. Ja, hold lige. Og så skal jeg til flinke show. Okay, prøv lige at fortælle mig om det der. Emma, var det godt? Jeg synes faktisk, at det var imponerende godt, fordi de gik virkelig op i det, og man kunne se deres følelsesrede. Det var de meget aggressivt inden. Skal det også have negativt? Jeg synes, det var rimelig kedeligt. Ja. Men kan vi blive enige om, gav de sig 90% 100% eller 110%? 110. Vi er mere meget. 210. 210. 210. 210. 210. 210. 210. 160 kilometer ud af lige vej. Min hold oppe i anden. Jeg elsker dig. Fantastisk. Godt. Jamen, det var jo super. Så I var super glade for flinko, og den gentager vi hver eneste år fra nu af. Mathilde, du skal ikke sige noget. Mathilde, du skal ikke sige noget. Jo, vi har også været på markedet. Ja, vi har også været på markedet. Hvad hedder det markedet? Hvad hedder markedet? Pas. Jeg har en fred vand på. Boccaria. Boccaria. Line. Hej. Glæder du dig? Ja, sådan en lille smule. Jeg glæder mig ikke. Nej, der kom Mathilde. Mathilde, hun er lidt grumpy. En lille smule grumpy. De er sådan mere lavet op. Arne, glæder du dig? Ja, jeg gør. Til at vi skal ud og vandre. Yes. Og lavet en masse squats og sådan noget. Ja. Og outfittet på. Nicolaj, kan du fortælle os lidt om, hvad det er, du lige præcis har lavet sådan tidligere nu, når vi kigger på din trøje? Karneval. Karneval? Ja. Det ser bare sådan lidt blodigt ud. Har du været oppe og slås til karneval? Nej, jeg var bare fyret. Nå, Dorte. Hvad så? Altså, så hvor er vi henne nu? Vi er på vej op til bjerget.
Ja, det har du sagt de sidste tre gange. Hvad kan du sådan præcisere det lidt nærmere? Vi er kommet tættere på det. Ja, vi går i sådan små gader. Alle så sammen. Og det går sådan lidt op ad nogle gange. Så, men vi er stadig inde i byen. Ja. Ja. Pien, prøv lige at fortælle kameraet, hvordan du har det lige nu. Jeg har det helt lyst til, at jeg ikke har det. Hvordan har du det, Simon? Det er fint, ikke? Simon har givet mig et fucking klask på låret. Mia, hvordan har du det? Går det godt, ellers? Altså, vi er ikke begyndt endnu. Hvad er det? Jamen, har du det hårdt? Ja. Lidt. Dina, hvordan synes du, det går? Det går et skridt ad gangen fra mig. Jamen, du skal på en tur senere. På en tur? Ja, sådan næste uge. Ja, fordi det her, det er bare opvarmning. Ja. Hvad skal du næste uge? Peter! Jeg skal ud og gå og komme lige nu. Hvad er det godt? Jeg synes I, det går? Vi er gået forkert nu. Jeg kommer til en lang grusvej. Hvem er fat i mig? Det er hårdt det her, mand. Ja. For helvede. Gør du City Boys til dig? Var den anden City Boy? William. Din anden halvdel synes ikke, det går ret godt. Jeg tror ikke, jeg filmer på dig. Det gik forkert for fanden, mand. Det er fandme ikke i orden. Det er noget fast. Ja. Hvordan har du det, Aron? Ja, det er mega fedt. Jeg elsker det her. Han er cowboy der. Yes. Ej, hvor nice. Hvorfor tager I på den vej? Hvad så, Tine? Hvad så? Er du klar nu? Jeg er altid klar. Sådan. Vi er nu begyndt at så komme op ad bjerget. Som I kan se, så er der ved at være et stykke ned. Og vi har nogle piger her, der får spist nogle vingummibamser og drikket lidt vand. Nu ved du ikke, hvordan det gør det igen. Vi har lige lidt pause. Mia, hvordan står det til? Altså, det er sådan ret varmt, og det er sådan hårdt. Men det er sjovt nok alligevel. Er det flot heroppe? Ja, meget. Ja. Det siger Anna også. Vi glemmer aldrig den tur her. Nej, det gør han ikke. Du er sæt. Jeg har forlåst den her tur. Ja. Det er forsøger jeg i hvert fald.